1 er arbejde, arbejder, arbejdede, vil arbejde, har arbejdet. 2 er spise, spiser, spiste, vil spise, har spist. 3 at sove, sover, sov, vil sove, har sovet. 4 at tale, taler, talte, vil tale, har talt. 5 at gå, går, gik, vil gå, har gået. 6 at se, ser, så, vil se, har set. 7 at læse, læser, læste, vil læse, har læst. 8 at skrive, skriver, skrev, vil skrive, har skrevet. 9 at komme, kommer, kom, vil komme, er kommet. 10 at have, har, havde, vil have, har haft. 11 at være, er, var, vil være, har været. 12 at give, giver, gav, vil give, har givet. 13 at tage, tager, tog, vil tage, har taget. 14 at løbe, løber, løb, vil løbe, har løbet. 15 at lege, lege, legede, vil lege, har leget. At synge, synger, sang, vil synge, har sunget. 17 at danse, danser, dansede, vil danse, har danset. 18 at smile, smiler, smilede, vil smile, har smilet. 19 at grine, griner, grinede, vil grine, har grinet. 20 at svømme, svømmer, svømmede, vil svømme, har svømmet. 21 at spørge, spørg, spurgte, vil spørge, har spurgt. 22 at bruge, bruger, brugte, vil bruge, har brugt. 23 at lave, laver, lavede, vil lave, har lavet. 24 at vente, venter, ventede, vil vente, har ventet. 25 at rejse, rejser, rejste, vil rejse, har rejst. At sidde, sidder, sad, vil sidde, har siddet. 27 at stå, står, stod, vil stå, har stået. 28 at spille, spiller, spillede, vil spille, har spillet. 29 at lære, lærer, lærte, vil lære, har lært. 30 at flyve, flyver, fløj, vil flyve, har fløjet. 31 at bliver, blev, vil blive, er blevet. 32 at bo, bor, boede, vil bo, har boet. 33 at sige, siger, sagde, vil sige, har sagt. 34 at smage, smager, smagte, vil smage, har smagt. 35 at høre, høre, hørte, vil høre, har hørt. At sejle, sejler, sejlede, vil sejle, har sejlet. 37 at falde, falder, faldt, vil falde, er faldet. 38 at række, rækker, rakte, vil række, har rakt. 39 at bryde, bryder, brød, vil bryde, har brudt. 40 at drikke, drikker, drukket, vil drikke, har drukket. 41 at spørge, spørg, spurgte, vil spørge, har spurgt. 42 at lytte, lytter, lyttede, vil lytte, har lyttet. At male, maler, malt, vil male, har malet. 44 at køre, kører, kørte, vil køre, har kørt. 45 at vaske, vasker, vaskede, vil vaske, har vasket. 46 at græde, græder,
græd, vil græde, har grædt. 47. At tegne, tegner, tegnet, vil tegne, har tegnet. 48. At åbne, åbner, åbnede, vil åbne, har åbnet. 49. At lukke, lukker, lukkede, vil lukke, har lukket. 50. At trække, trækker, træk, vil trække, har trukket. (51) At tænke, tænker, tænkte, vil tænke, har tænkt. 52. At finde, finder, fandt, vil finde, har fundet. 53. At forstå, forstår, forstod, vil forstå, har forstået. 54. At gøre, gør, gjorde, vil gøre, har gjort. 55. At vide, ved, vidste, vil vide, har vidst. 56. At lægge, lægger, lagde, vil lægge, har lagt. 57. At bliver, blev, vil blive, er blevet. 58. At vokse, vokser, voksede, vil vokse, har vokset. 59. At nyde, nyder, nød, vil nyde, har nydt. 60. At bygge, bygger, byggede, vil bygge, har bygget. (61) At møde, møder, mødte, vil møde, har mødt. 62. At bo, bor, boede, vil bo, har boet. 63. At forlade, forlader, forlod, vil forlade, har forladt. 64. At tælle, tæller, talte, vil tælle, har talt. 65. At låne, låner, lånte, vil låne, har lånt. 66. At give, giver, gav, vil give, har givet. 67. At sende, sender, sendte, vil sende, har sendt. 68. At bliver, blev, vil blive, er blevet. 69. At vaske, vasker, vaskede, vil vaske, har vasket. 70. At sove, sover, sov, vil sove, har sovet. 71. At begynde, begynder, begyndte, vil begynde, har begyndt. 72. At spørge, spørg, spurgte, vil spørge, har spurgt. 73. At forstå, forstår, forstod, vil forstå, har forstået. 74. At arbejde, arbejder, arbejdet, vil arbejde, har arbejdet. 75. At rejse, rejser, rejste, vil rejse, har rejst. 76. At drikke, drikker, drukket, vil drikke, har drukket. 77. At sidde, sidder, sad, vil sidde, har siddet. 78. At se, ser, så, vil se, har set. 79. At tage, tager, tog, vil tage, har taget. 80. At lege, lege, legede, vil lege, har leget. 81. At spise, spiser, spiste, vil spise, har spist. 82. At løbe, løber, løb, vil løbe, har løbet. 83. At lære, lærer, lærte, vil lære, har lært. 84. At smide, smider, smed, vil smide, har smidt. 85. At kysse, kysser, kysset, vil kysse, har kysset. 86. At synge, synger, sang, vil synge, har sunget. 87. At trække, trækker, træk, vil trække, har trukket. 88. At stå, står, stod, vil stå, har stået. 89. At lytte, lytter, lyttede,
vil lytte, har lyttet. 90. At høre, høre, hørte, vil høre, har hørt. 91. At finde, finder, fandt, vil finde, har fundet. 92. At lave, laver, lavede, vil lave, har lavet. 93. At række, rækker, rakte, vil række, har rakt. 94. At male, maler, malt, vil male, har malet. 95. At låse, låser, låste, vil låse, har låst. 96. At smile, smiler, smilet, vil smile, har smilet. 97. At grine, griner, grinede, vil grine, har grinet. 98. At dø, dør, døde, vil dø, er død. 99. At bygge, bygger, byggede, vil bygge, har bygget. 100. At leve, lever, levede, vil leve, har levet. 101. At smile, smiler, smilet, vil smile, har smilet. 102. At grine, griner, grinede, vil grine, har grinet. 103. At bryde, bryder, brød, vil bryde, har brudt. 104. At sige, siger, sagde, vil sige, har sagt. 105. At tænke, tænker, tænkte, vil tænke, har tænkt. 106. At kaste, kaster, kastede, vil kaste, har kastet. 107. At vente, venter, ventede, vil vente, har ventet. 108. At tro, tror, troede, vil tro, har troet. 109. At forlade, forlader, forlod, vil forlade, har forladt. 110. At lukke, lukker, lukkede, vil lukke, har lukket. 111. At åbne, åbner, åbnede, vil åbne, har åbnet. 112. At flytte, flytter, flyttede, vil flytte, har flyttet. 113. At knække, knækker, knækkede, vil knække, har knækket. 114. At ankomme, ankommer, ankom, vil ankomme, er ankommet. 115. At rejse sig, rejser sig, rejste sig, vil rejse sig, har rejst sig. 116. At vælge, vælger, valgte, vil vælge, har valgt. 117. At tælle, tæller, talte, vil tælle, har talt. 118. At springe, springer, sprang, vil springe, er sprunget. 119. At træffe, træffe, traf, vil træffe, har truffet. 120. At handle, handler, handlede, vil handle, har handlet. 121. At følge, følger, fulgte, vil følge, har fulgt. 122. At stemme, stemmer, stemte, vil stemme, har stemt. 123. At rydde op, rydder op, rydde op, vil rydde op, har ryddet op. 124. At svare, svare, svarede, vil svare, har svaret. 125. At synes, synes, syntes, vil synes, har syntes. 126. At drømme, drømmer, drømte, vil drømme, har drømt. 127. At flyde, flyder, flød, vil flyde, er flydt. 128. At forstå, forstår, forstod, vil forstå, har forstået. 129. At skynde sig, skynder sig, skyndte sig, vil skynde sig, har skyndt sig. 130. At bliver, blev, vil blive, er blevet. 131. At sejle, sejler, sejlede, vil sejle, har sejlet. 132. At spørge, spørg, spurgte, vil spørge, har spurgt. 133. At besøge, besøger, besøgte, vil besøge, har besøgt. 134. At finde ud af, finder ud af, fandt ud af, vil finde ud af, har fundet ud af.
135 at huske, husker, husket, vil huske, har husket. 136 at danse, danser, dansede, vil danse, har danset. 137 at lader, lod, vil har ladet. 138 at vælge, vælger, valgte, vil vælge, har valgt. 139 at snyde, snyder, snyde, vil snyde, har snydt. 140 at fange, fanger, fang, vil fange, har fanget. 141 at spille, spiller, spillet, vil spille, har spillet. 142 at låne, låner, lånte, vil låne, har lånt. 143 at slipper, slap, vil slippe, har sluppet. 144 at bygge, bygger, bygget, vil bygge, har bygget. 145 at prøve, prøver, prøvet, vil prøve, har prøvet. 146 at hjælpe, hjælper, hjalp, vil hjælpe, har hjulpet. 147 at ankomme, ankommer, ankom, vil ankomme, er ankommet. 148 at gå tur, går tur, gik tur, vil gå tur, har gået tur. 149 at ler, lo, vil le, har leet. 150 at bekymre sig, bekymre sig, bekymrede sig, vil bekymre sig, har bekymret sig. 151 at lyve, lyver, løg, vil lyve, har løjet. 152 at forsvinder, forsvinder, forsvandt, vil forsvinder, er forsvundet. 153 at ringe, ringer, ringede, vil ringe, har ringet. 154 at kigge, kigger, kiggede, vil kigge, har kigget. 155 at følge med, følger med, fulgte med, vil følge med, har fulgt med. 156 at låse op, låser op, låste op, vil låse op, har låst op. 157 at dræbe, dræber, dræbte, vil dræbe, har dræbt. 158 at røre, rørte, vil røre, har rørt. 159 at overveje, overvejer, overvejet, vil overveje, har overvejet. 160 at besøge, besøger, besøgte, vil besøge, har besøgt. 161 at købe, køber, købte, vil købe, har købt. 162 at forlade, forlader, forlod, vil forlade, har forladt. 163 at glide, glider, gled, vil glide, er glædet. 164 at ønske, ønsker, ønskede, vil ønske, har ønsket. 165 at drømme om, drømmer om, drømte om, vil drømme om, har drømt om. 166 at bekymre sig, bekymre sig, bekymrede sig, vil bekymre sig, har bekymret sig. 167 at lade være, lader være, lod være, vil lade være, har ladet være. 168 at tørre, tørre, tørret, vil tørre, har tørret. 169 at smage, smager, smagte, vil smage, har smagt. 170 at øve, øver, øvede, vil øve, har øvet. 171 at tænke på, tænker på, tænkte på, vil tænke på, har tænkt på. 172 at kende, kender, kendte, vil kende, har kendt. 173 at bære, bære, bar, vil bære, har båret. 174 at skære, skære, skar, vil skære, har skåret. 175 at bestemme, bestemmer, bestemte, vil bestemme, har bestemt. 176 at knuse, knuser, knuste,
vil knuse, har knust. 177. At reagere, reagere, reageret, vil reagere, har reageret. 178. At skjule, skjuler, skjulte, vil skjule, har skjult. 179. At værdsætte, værdsætter, værdsatte, vil værdsætte, har værdsat. 180. At skyde, skyder, skød, vil skyde, har skudt. 181. At ændre, ændre, ændrede, vil ændre, har ændret. 182. At gætte, gætter, gættede, vil gætte, har gættet. 183. At smide ud, smider ud, smid ud, vil smide ud, har smidt ud. 184. At pakke, pakker, pakket, vil pakke, har pakket. 185. At tørre af, tørre af, tørret af, vil tørre af, har tørret af. 186. At kravle, kravler, kravlede, vil kravle, har kravlet. 187. At drikke op, drikker op, drukket op, vil drikke op, har drukket op. 188. At sink, synger, sank, vil synke, er sunket. 189. At skabe, skaber, skabte, vil skabe, har skabt. 190. At græde, græder, græd, vil græde, har grædt. 191. At bede, bede, bød, vil bede, har bedt. 192. At tænde, tænder, tændte, vil tænde, har tændt. 193. At spare, spare, sparet, vil spare, har sparet. 194. At flyve, flyver, fløj, vil flyve, har fløjet. 195. At le, ler, lo, vil le, har leet. 196. At glide, glider, gled, vil glide, er glædet. 197. At køre, køre, kørte, vil køre, har kørt. 198. At grine, griner, grinede, vil grine, har grinet. 199. At vokse, vokser, voksede, vil vokse, har vokset. 200. At spise, spiser, spiste, vil spise, har spist.